Hej, jeg hedder Tina Gørl-Sigård, jeg er 28 år, og jeg søger en elevplads inden for kontorområdet. Jeg har gennem tidligere erhverv lært en række ting, som at være stabil på en arbejdsplads, og have overskud, og være ansvarlig, og være pligtopfyldende, og være en god kollega for mine medkollegaer. Jeg har taget en HGV, og var glad for alle fagene, men har særlig præference til økonomi, altså erhvervsøkonomi. Jeg håber, det her har jeres interesse, og I kan se mit CV på Aarhus Købmandsskoles hjemmeside.